Må Helligånden vejlede os, mens vi læser Guds ord. Vi har alle sammen oplevet lidelser, sygdomme, katastrofer, krig. Ja, denne verden er fyldt med ondskab. Og hvordan kan det ske? Hvordan kan det gå til? Vi kan undre os over det. Og mange mennesker stiller spørgsmålet, hvordan kan alt det her ske, hvis Gud han er kærlighed? Hvordan kan en kærlig Gud tillade alt dette? Mange mennesker stiller dette spørgsmål. Mange mennesker er forvirret omkring dette og kender ikke svaret. Men for at forstå alt dette, for at få svaret på disse spørgsmål, skal vi lang tid tilbage i tiden. Vi skal nemlig tilbage til den første krig, til den første strid, til første gang harmonien blev brudt, nemlig i himlen, hvor den første krig startede, hvor det første oprør startede. Dertil skal vi tilbage. Vi skal på en historie, der handler om krig og ondskab. Men samtidig er det også en historie om kærlighed. En vidunderlig kærlighedshistorie. Ja, som sagt, vores historie tager sin begyndelse i universet. Faktisk i universets hovedstad. Der, hvor Gud har sin trone. Det var et sted fyldt med glæde, med harmoni, med lykke. Alle væsener levede sammen i fuldkommen harmoni og lykke. Der var fred. Gud var skaberen. Jesus Kristus, som er også Gud, var prinsen i dette rige. Han var herskeren over hele engleskaren. Og englene, ja, de var skabte som fuldkomne væsener, der skulle udføre Guds vilje. Der var serafer og keruber. Men der var en engel, som Gud havde skabt, som var over alle de andre engle. Denne engel havde den mest ophøjede stilling. Denne engel var lige under Jesus Kristus i magt. Denne engel var Lucifer. Ja, Bibelen beskriver ham. Og lad os læse om ham. Han var utrolig intelligent, han var smukt, han var lederen over alle englene. Og han var fuldkommen. Vi læser fra Esajas kapitel 28. Esajas kapitel 28. Ezekiel 28. Ezekiel 28. Og her fra 28. kapitel læser vi vers 12 til 15. Ezekiel 28, vers 12 til 15. Så siger den Herren, du var indsigtens sejl, fuld af visdom og fuldkommen i skønhed. I Eden, Guds have, var du. Alle slags ædelsten var din klædning. Karneol, topas, jaspis, chrysolit, shoham, onyx, safir, rubin, smaragd og guld var på dig i indfattet og indlagt arbejde. Det var tilrede den dag, du skabtes. Du var en salvet, skærmende kerub. Jeg gjorde dig dertil. På det hellige Gudbjerg var du. Du vandrede imellem Guds synder. Fuldkommen var du i din færd fra den dag, du skabtes, indtil der fandtes brøde hos dig. Og lad os også læse vers 17. Dit hjerte hovmod sig over din skønhed. Du satte din visdom til på grund af din glans. Her læste vi nogle verser, som beskriver Lucifer. Han var skabt fuldkommen. Fuldkommen i skønhed. Fuldkommen i færd. Al slags ædelsten var hans klædning, læste vi her. Han var en skærmende kerub.
en mægtig lysets engel. En skærmende kerub, det betyder, at han var i Guds nærværelse hele tiden og skærmet for Guds mægtige lys. Ja, kan vi forestille os det? En engel, som var i Guds lys hele tiden. Men hvad skete der? Du hovmodes i dit hjerte, læste vi. Hvad hovmodes Lucifer over? Over sin store skønhed. Og det var begyndelsen til hans fald. Lad os nu gå til Esajas og læse nogle verser der. Vi går til profeten Esajas bog, og vi læser fra kapitel 14. Esajas 14. Og her læser vi vers 12-14. Esajas 14, vers 12-14. Nej, at du faldt fra himlen, du strålende morgenstjerne, fældet og kastet til jorden, du folkebetvinger. Du som sagde i hjertet, jeg stormer himlen, rejser min trone deroppe over Guds stjerner, til at sidde på stævnets bjerg i yderste nord. Stiger op over skyernes højder, den højeste lig. Hvad ønskede Lucifer? Han hovmodes over sin skønhed, og han begyndte at gøre oprør imod Gud, fordi han ønskede at være gudlig. Han ønskede at storme Guds trone. Han ønskede at sidde på Guds trone. Hvorfor skal Kristus være ophøjet? Lucifer ønskede at blive ophøjet. Han ønskede at være den største. Han ønskede at være Gud. Ja. Gud skabte naturlovene, så at der ikke skulle være uorden og forvirring, kaos i universet. Således eksisterede den moralske lov også, de 10 bud fra evighed, for at lykke, harmoni og fred skulle være sikret i himlen. Hvad siger Bibelen om Guds bud? Salme 111. Vi læser salme 111. Og her i salme 111 læser vi vers 7 og 8. Hans hænders værk er sandhed og ret, men kan lide på alle hans bud. De står i al evighed fast, udført i sandhed og retsind. De står i al evighed fast, står der her om Guds bud. Guds bud har altid eksisteret. Jamen, de var nødvendigvis ikke nedskrevet sådan, som vi kender det fra Sinai-bjerget, de 10 bud. Men Guds lov har altid eksisteret. For Guds lov er en åbenbarelse af selve Guds karakter. Ja, de første 4 bud i de 10 bud, de fortæller om, hvem Gud er, hvad hans territorium er, at han er skaber, at han er hersker over himmelen og jorden. Mens de 6 sidste bud fortæller om, hvordan hans karakter er. Og Lucifer, han gjorde oprør imod Guds lov, fordi han gjorde oprør imod Gud. Hvis Guds lov er en åbenbarelse af hans karakter, så hvis man angriber Gud, så angriber man også hans lov. Så Lucifer gjorde oprør imod Gud og imod hans lov. Og han vidste, at han skulle have nogen med sig i sit oprør, hvis han skulle få succes. Han kunne ikke alene få succes. Han måtte have nogen med sig. Han måtte have nogen med sig i sit oprør. Så Lucifer gik iblandt englene og så tvivl hos dem. Han sagde til dem, at de ikke har brug for Guds lov, at de er skabt fuldkomne.
Han prøvede at lade Gud fremstå som en tyrannisk hersker. Han foreslog, at han havde en bedre måde på, hvordan universet kunne blive ledet og styret. Han ville fremme universets lykke. Og man kan undre sig over, hvordan kan fuldkomne væsener, hvordan kunne englene lade sig blive bedraget af Lucifer? Men vi må forstå, at Lucifer var jo den mægtigste engel. Han var meget vis. Han var over de andre engle. Han var fuldkommen i skønhed. Og alle de andre engle så op til ham. De ærede ham. De respekterede ham. Og aldrig før dette tidspunkt var der nogen, som havde bedraget. Så englene kendte ikke Lucifers sande hensigter. De vidste ikke, hvad han var ude på. Og Lucifer, han troede, at hans planer var hemmelige. Det er, som vi læser i Esajas bog, kapitel 29. Esajas 29. Vers 15. Ved dem, der dølger deres rod i det dybe for Herren, hvis gerning sker i mørke, som siger, hvem ser os, og hvem lægger mærke til os. Således var det med Lucifer. I det hemmelige gjorde han et oprør mod Gud. I det hemmelige lagde han planer, samlede tilhængere. Hvem ser os, tænkte han. Men vi må forstå, når vi læser Hebræerne. Vi går til Hebræerne. Paulus brev til Hebræerne. Og her læser vi kapitel 4. Kapitel 4, vers 13. Ingen skabning er usynlig for ham. Alt ligger blottet og udbredt for hans øjne, og ham skal vi stå til regnskab. Ingen skabning er usynlig for Gud. Alt ligger blottet og udbredt, læste vi her. For hans øjne. Han ser alt. Der er intet, der kan skjules for Gud. Det samme siges der til os i salme 33. Lad os læse salme 33. Salmernes bog, og vi går til salme 33. Og her læser vi vers 13 til 15. Herren skuer fra himlen, ser på alle menneskenes børn. Fra sit højsæde holder han øje med alle, som bor på jorden. Han, som dannede deres hjerter til håbe, gennemskuer alt deres værk. Herren skuer fra himlen. Han ser alt. Han ser os alle sammen. Alle sine skabninger ser han. Han ser alle menneskenes børn. Og han dannede deres hjerter, og han gennemskuer deres værk, læste vi. Han ved, hvad der foregår i hvert hjerte af hans skabte væsener. Han vidste, hvad der foregik i Lucifers hjerte. Han vidste, hvad Lucifer havde gang i, hvilke tanker han ærede. Han kendte til hans oprør. Han vidste, hvordan han såede tvivl blandt englene, og hvordan han prøvede at få dem til at gøre oprør imod deres skaber. Og derfor, fordi Gud vidste alt dette, derfor opsøgte han Lucifer. Han kom til Lucifer og talte med ham. Han prøvede at overbevise Lucifer, at han havde taget fejl, at han bevægede sig ud på farlig grund. Og lige før var det, at Lucifer var ved at vende om. Men han kunne ikke vende om. Nej, hovmodet i hans hjerte, stoltheden var stærkere. Hans stolthed tillod ham ikke at indrømme, at han havde fejlet. Hvordan kunne han, som var så højt æret og agtet, indrømme foran alle englene, at han havde fejlet,
og at Gud var retfærdig og kærlig, og at hans love var fuldkomne og retfærdige. Så Lucifer gav sig ikke. Det næste spørgsmål, vi kan stille os, og så mange mennesker spørger om, og hvorved der er meget tvivl om, det var Lucifer skabt ufuldkommen? Havde Gud skabt et ufuldkomment væsen? Mange mennesker tror, at Gud skabte ufuldkomne væsener, at Lucifer var skabt ufuldkommen. Men således forholder det sig ikke. Husker I de verser, vi læste i begyndelsen om Lucifer? Hvad stod der? Fuldkommen var du i din skønhed, fuldkommen var du i din færd. Lucifer var skabt fuldkommen, han var et fuldkommen væsen. Men hvordan kunne han så synde? Hvordan kunne han gøre oprør mod Gud, spørger man sig så. For mange mennesker hænger det ikke sammen. Vi må forstå, at Lucifer var skabt fuldkommen. Det siger Bibelen til os. Men Lucifer var skabt med en fri vilje. Aha. Han havde fri vilje. Alle væsener er skabt med fri vilje. Gud har skabt os alle sammen med fri vilje. Det er en fantastisk ting at være skabt med fri vilje, men det indebærer også faren for oprør. Hvorfor skabte Gud Lucifer med fri vilje, eller os med fri vilje? Fordi sand kærlighed kan ikke komme af tvang eller frygt. Gud kunne skabe Lucifer som en robot til at elske ham og til ikke at gøre oprør. Men ville det så være sand kærlighed? Nej, sand kærlighed kommer fra hjertet. Det kommer af en fri vilje, ikke af tvang eller frygt. Kan en robot elske dig? Vi kan programmere en robot til at udføre et bestemt arbejde, til at støvsuge, til at rense køkkenet, huset, til at vaske vores tøj. Og robotten vil gøre det, fordi vi har programmeret den til at gøre det. Vi har tvunget den til at gøre det. Den gør det ikke af kærlighed. Den er ikke glad for at se dig. Den er programmeret til det alt sammen. Derimod, et barn vil glædes, når det ser sine forældre. Et barn vil glædes, fordi det elsker sine forældre. Et barn vil hjælpe sine forældre, fordi det elsker sine forældre. Ikke af tvang, ikke af frygt, men over glæde og kærlighed. Således må vi forstå, at Lucifer var skabt med fri vilje fuldkommen, for det var den eneste måde, han kunne elske Gud oprigtigt på. Han valgte at misbruge denne fri vilje. Han valgte at gøre oprør. Og det næste spørgsmål, som mange ikke kan forstå, det er, hvis Gud er kærlighed, og Gud han så og vidste, hvad der foregik, hvad Lucifer havde gang i, hvorfor udryddede så Gud ikke bare med det samme Lucifer? Og så skulle I være fri for alt det her, for al den her ondskab, for al den her lidelse. Hvorfor blev Lucifer ikke med det samme udslettet? Lad os læse i Matthæus. Matthæus evangeliet kapitel 13. Matthæus evangeliet kapitel 13. Og her læser vi vers 30. Lad kun begge dele gro side om side indtil høsten. Og i høstens tid vil jeg da sige til høstfolkene, saml først rejgræsset fra og bind det i knipper for at brænde det, men bring hveden hjem i min lade. Hvad lærer dette vers os? Hvad lærer denne lignelse, Jesus her fortalte om sædemanden? Jesus siger her, lad kun begge dele gro side om side indtil høsten, rejgræsset og kornet. Hvorfor?
verset viser os, at der er brug for en vækstperiode. Når rejgræsset, eller ukrudtet, og hveden spirer, kan man da se en forskel på dem? Nej. De ser ens ud. De vokser og ser ens ud. Men senere der er en forskel til syne. Senere kan man se forskellen på hveden og rejgræsset eller ukrudtet. Man kan se hveden bære frugt, mens rejgræsset ikke gør det. Det er bare ukrudt. Og således skal det gro indtil høsten, står der her. Så skal rejgræsset blive taget fra og brændt, mens kornet skal blive høstet. Således var der brug for en vækstperiode. Hvis Gud udslettede Lucifer med det samme, inden englene kendte hans sande motiver, inden englene vidste, hvad det var i sandhed, han stod for, hvad ville der så ske? Så ville de tro, at Lucifer havde ret i sine påstande. Så ville de tro, at Gud han var en tyrannisk dommer. Se, Lucifer ønskede at forbedre tingene, men han blev bare udslettet med det samme. Så ville de andre engle tjene Gud af frygt og af tvang. Ikke af kærlighed. Ikke af fri vilje. Men derfor kunne Gud ikke udslette Lucifer med det samme. Det ville Gud ikke derfor. Han tillod Lucifer at vise sit sande ansigt. Så at hele universet kan kende, at Gud er retfærdig og kærlig, og at de kan vide, hvem Lucifer han er, hvad han står for, hvad for et rige han vil oprette, hvis han fik magten. Og hvad skete der så? Lad os gå til Åbenbaringens bog. Den sidste bog i Bibelen, Johannes Åbenbaring, kapitel 12. Og her læser vi vers 7-9. Vers 7-9. Og der blev kamp i himlen. Mikael og hans engle stred mod dragen, og dragen og dens engle stred mod dem. Men de kunne ikke stå sig. Og der fandtes ikke længere plads for dem i himlen. Så blev den store drage nedstyrtet, den gamle slange, som kaldes djævelen og satan, hele verdens forfører. Han blev nedstyrtet på jorden, og hans engle blev nedstyrtet sammen med ham. Der blev krig i himlen. Ja, harmonien, freden, den fuldkomne lykke blev brudt i selve himlen. I selve himlen startede den første krig. Lucifer, Satan, dragen, den gamle slange, som han kaldes i Bibelen, gjorde oprør imod Gud. Gik i åben krig imod Gud og hans engle. Han havde fået engle på sin side, og de engle, som han havde fået på sin side, gik i krig imod Guds engle. De stred imod Mikael. Mikael, som er Gud, som er Jesus Kristus. Mikael er det navn, Jesus påtog sig, da han gik i kampen som krigsherre imod Lucifer og hans engle. Og hvad læste vi? Mikael og hans engle var stærkest. Gud er skaberen. Gud er stærkest. Gud kan ikke overvindes. Lucifer og hans engle måtte lide nederlag. Det blev bortstyrtet ned til jorden. En tredjedel af englene blev nedstyrtet med Lucifer, fortæller Johannes Åbenbaring os. Og Bibelen taler om Lucifer og om hans onde engle. Når vi læser Peters andet brev, kapitel 2, vers 4, her står der: "Til Gud skånede ikke de engle, der syndede, men styrtede dem i afgrund og lod dem bevogte i mørkets huler indtil dommen." Ja, der var engle, der syndede med Lucifer, som gjorde oprør med ham. Og Gud, han
udstøde dem fra himlen. Og en dag vil de blive dømt for alle deres handlinger, læste vi her. Ja, denne jord er fyldt med onde engle, med dæmoner. Vi læser også om dem på Jesu tid. Der var mange mennesker, som var besat af dæmoner, og Jesus kom og uddrev disse dæmoner og helbredte. Så mange mennesker stiller dette spørgsmål, som jeg sagde til at starte med. Hvordan kan der være så meget ondskab i denne verden? Hvordan kan der være al den her krig, uro, sygdom, lidelser, katastrofer? Men disse mennesker stiller det forkerte spørgsmål. Det rette spørgsmål at stille, eller det bedre spørgsmål at stille, vil være, hvordan kan der være så meget lykke, så meget godt i denne onde verden, når den er fyldt med dæmoner og onde engle. Husk på, en tredjedel af alle englene fra himlen er på denne jord. Det er de onde engle, som syndede. Hvordan kan der være så meget lykke og fred og godt i denne verden, når den er fyldt med onde engle? Det er det rette spørgsmål at stille. Hvorfor er der ikke flere lidelser, katastrofer og ondskab, når denne verden er fyldt med onde engle? Men vi vil også besvare dette spørgsmål i nogle af de andre prædikener, i de andre foredrag. Så, nu var Lucifer, lysbæreren, lysets fyrste, blevet til Satan, mørkets fyrste. Fuld i ondskab. Men krigen var ikke blevet afsluttet. Denne krig var først lige begyndt. Følg med i nogle af de andre foredrag, hvor vi vil fortsætte historien.